Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der kommer Silke lige om lidt, og så har jeg bare tænkt mig at vlogge, fordi at hun skal sove med mig. Det kommer til at være virkelig hyggeligt. Vi skal få lavet negle. Det glæder mig virkelig meget til, fordi min negle virkelig mangler at få lavet. I dag der tror jeg faktisk, vi skal til stranden, og vi skal bare hygge og ja, spise god mad og slappe af. Og ja, sove sammen og hygge, fordi det er virkelig lang tid siden, vi har set hinanden. Jeg håber virkelig, at I kommer til at kunne lide den her video. Jeg ved ikke helt præcis, hvad der kommer til at ske, men det tænker jeg bare, vi tager. Som det kommer. Så velkommen til den her video. Lige nu der ligger vi på stranden. Der er godt nok meget, meget godt vejr. Det larmer lidt. Ja, vi har været i vandet. Helt ude ved sådan en vippet, nej, en rutsjebane ting. Og det var virkelig hyggeligt. Men lige om lidt, så skal vi hen til Moody. Og så kører vi på Mac'en. Drive-in. Fordi at klokken er 3:30, og vi vil godt snart have noget mad. Nu sidder vi i McDonald's drive-in. Velkommen til Moody. Ja. Moody, det er jo her, du elsker at være. Det ved vi. Det er her, du altid får mig hen. Nej. Yes. Og vi sidder og venter på vores mad. Meget spændte. Klokken er 16. Godt, så mig og Silke, vi lige changed outfit. Jeg har grøn, og Silke hun har fuld blå, og vi er yes. To vidt forskellige farver. Du har faktisk min yndlingsfarve på, så det er ikke værd. Ja, og du har ikke min yndlingsfarve på, men altså ja, Silke hun har godt nok min top på, men ja, det går godt lige ud. Det er fint, det er godt, det er dejligt, men yes. Vi er på vej ned i okay. Netto, tror jeg det er, bare ned i byen. Så der lige sker i den i vores liv, klokken er. Klokken er 20:05. 5 minutter over 8, og det er hvor mange grader? Og det er 21 grader. Det regner dog ikke. Vi står her inde i Lidl. Vi kan ikke snakke, hvor det er super akavet at filme sådan inde i en butik, men der er virkelig ikke særlig mange, og vi ved ikke, hvor klokken de lukker. Alle de her, de koster mellem 6 og 8 kroner, så jeg virkelig tænker billigt. Ja, jeg tænker bare, vi køber. Jeg elsker lakridsis. Så jeg tror, jeg skal ikke have lakrids. Jeg tror, jeg køber en lakridsis, men ja. Vi har sat os ud på en bænk her. Midt i byen, og det er helt vildt varmt. Nu sidder jeg bare her nede af vores is i varmen, fordi der skulle vist sådan ikke være solskin resten af ugen. Nej, det skulle også regne, ja. Men lige det nu, skulle det først ja, klokken 9. Ja, og det lyner alt muligt, men det må vi se, om det gør ja. Det om 20 minutter, så ja. Men det håber vi bare ikke. Okay. Nej, det begynder at regne. Så vi mødte lige Frikke og Sara og alle deres veninder og vores veninder og sådan noget. Alt muligt. Alt muligt, men og der skete virkelig meget drama, for der var to, der kom op og slås, og hun blev nærmest kørt over og ja. Blev skubbet og der blev over sit hoved. Og der blev dog ringet efter politiet, og nu er politiet i gang med at ordne sagen. Politiet kom og alt muligt, og nu begynder det at regne. Jeg står nede i stænger, og det tordner. Det regner, og det lyner. Det regner, det lyner, og det tordner. Ja, det er ikke så fedt. Og vi har sådan ret langt hjem. En halv time hjem. 2 kilometer nærmest. Ja. Så vi ved absolut ikke, hvad vi skal gøre. Andet end bare at gå hurtigt og have løb. Ej, men kan vi rigtig drømme. Det ja. Regner virkelig meget, og det lyner, og vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Jo, vi skal bare hurtigt hjem. Altså, hvis det bliver værre, så tror jeg, vi bliver nødt til at gå ind i halvtag. Fordi det er også lidt farligt at gå ud i lyn. Der er ikke stået under høje træer. Nej, selvfølgelig ikke. Og det er der ret mange af her i Bøgensby, åbenbart. Stille lidt kaotisk. Ja. Kom bare ikke lige ud her. Det der sker, det er, at sidste klip, I så, det var da vi rent faktisk havde håb for at kunne komme hjem. Nu står vi inde under en halvtag. Og vi må ikke. Vi må ikke gå hjem. Fordi vi må ikke gå videre, fordi det lyner. Ikke, ja. Det er farligt at gå videre. Så vi står her under et halvtag lige foran. Ikke under træer. Nej, det skal man ikke. Det gør vi ikke, og der er virkelig mange træer i Vøgens. Men der står vi ikke under. Vi står under et halvtag. Og venter på, at det stopper med at regne og lyne. Men min mor også godt kan gå flere timer, men det er også ret pænt. Ej, det var faktisk lidt pænt, det der. Og det er det modsatte af koldt. Altså, det, ja, det er virkelig varmt, men det, man bliver lidt kold, når man er våd. Men altså, det er fint nok. Det er ret ja, det er faktisk ret dejligt. Men jeg tænker egentlig bare, vi vender tilbage, når vi går hjem af, fordi eller hvorfor er det altid godt, når jeg vender den anden vej? Og når vi står bare der. Når vi er hjemme. Vi er kommet hjem, og som I kan se, så har vi været i bad. Vi skynder os altså bare i bad. Vi glemte alt om lige at vise os, men
Vi var virkelig, virkelig, virkelig våde. Gennemblødt. Nu har vi, fordi inden vi nåede at blive alt for syge, så skyndte vi os at tage et mega dejligt varmt bad. Det var virkelig dejligt, ja. Og nu har vi taget noget hyggetøj på, og nu tænker jeg bare, at vi skal snakke med vores ven, og lægge noget skincare eller et eller andet, og bare hygge. Og se film måske. Ja, se film og slappe af. Ja. Så jeg tænker egentlig bare, at vi ses i morgen, og så er det bare godnat herfra. By the way, vi filmer ind til mandag, fordi Silke er her til mandag, så vi filmer bare sådan, yay! Vi skal få lavet negle og så videre. Nu, godnat. Hej, ses i morgen. Hej. Godmorgen, eller måske bare hej igen. Ja. Yeah. Det er ny dag, det er søndag, og klokken er 1:30, så ja, vi jo som sagt, det er jo lidt nemt at regne ud. Vi er ikke helt stået op lige nu. Det er ved at være nogle timer siden, vi stod op cirka klokken 11. Men vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave, men i hvert fald så godmorgen, og så tænker jeg, at vi skal have noget morgenmad, for det har vi ikke fået endnu. Nej. Eller måske lidt mere frokost, og så skal vi i gang med dagen. Yes. Vi snakker med Freja, og vi har endelig fået, vi har lige været henne med naboen og hentet to æg, fordi vi ikke havde nogen. Og må hvad vi håbe. Skal lave nu? Pandekager! Ja. Woo! Pandekagestegningen er lavet, og nu er vi i gang med at stå og lave selveste pandekagerne. Åh, den var god. Og så har vi været i gang med kameraet. Voila! Så blev vi færdige, og det er virkelig den dårligste vinkel nogensinde. Yep. Ja. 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 Det er virkelig blevet hyggeligt. Vi sidder og ser Bird Box. Det er mig, der ser den for tredje gang. Den er lidt uhyggelig, men den er virkelig god. Men nu sidder vi og spiser pandekager. Vi har taget sådan et her, det der træbræt, og sidder og drikker iste og hygger bare med at spise morgenmad klokken 3. Men ja, det er fint. Klokken er blevet 5:30, og vi er i gang med at se en anden Bird Box. Den er allerede virkelig dårlig, så den gider vi ikke se. Vi skal handle til nogle snacks, så vi kan holde os vågen i aften. Og så er det nok også bare godt for os at komme lidt ud i den frie luft. Ja. Så. Nå, men vi vil egentlig også bare have sådan en moment, hvor at vi siger tusind tak for alle dem, der har lavet søde TikToks om os. Ja! Yeah. Ej, de er sygt cute. Det er nu, I skal tage screenshot og skærmoptagelse og sådan lave søde edits om os. Og så skal vi grine. Stop. Vi skal ud af handle nu. Yeah. Og der er lige sådan 1,5 kilometer ud til Netto, tror jeg. Yeah. Cirka, det var bare det sådan bud, ikke? Men det tror vi. Men vi har skiftet tøj, changed igen. Og nu skal vi ud og handle ind til aftensmad og snacks, så vi kan holde os vågne i nat. Yeah. Så jeg tænker bare, at vi ses i Netto. Vi er i Netto nu, og der er nærmest ingen. Der er kun en medarbejder, der går rundt. Vi har først og fremmest købt jordbær. En klikmix. Hoved ned. Og en pizza. Og nej, den ryger igen. En til pizza og en Fanta Exotic til mig, fordi vi har kun Pepsi Max derhjemme. Og bare egentlig bare vi skal vores direkte hen og betale for det. Vi splicer sådan op, fordi det går cirka lige op. Yeah. Så jeg tror bare, vi ses derhjemme i stedet for. Vi er hjemme igen. Yes, efter en lang gåtur. Oh! Klokken er 8:45. Kvart i ni, og vi har stillet vores jobba ind i køleren og vores frysepizza ind i fryseren. og nu skal vi bare lige slappe lidt af igen, fordi vi skal lige... Det har vi jo slet ikke gjort i dag. Calm down. Fordi jeg lige godt nok godt fornemme, at vi er lidt trætte nu. Så vi skal lige, vi skal lige op i gear igen, ved lige at slappe lidt af. Okay. Pizzaen er her nu. vi fik lavet pizzaen. Den er lige ankommet. Vi lavede dem selv. Fra Bøns Køkken. Og vi så Ginger og Georgia. Klokken 10:30. Så jeg tænker bare, at vi hurtigt skal smide tænderne ind. Det tænker jeg også. Mig og Silke har glemt alt om at opdatere, men klokken er altså 4:36. Wow, pæn baggrund. Den er 5:30. 5:30. Vi har været vågen helt siden vi sidst opdaterede. Vi har været vågen hele dagen. Men nu vil vi ud og gå en morgentur her klokken 5:30, fordi at det er lyst, og det skulle ikke være så koldt, så Nej, og vi skal egentlig også bare lige i gang, så vi faktisk kan være friske til, når vi skal få lavet negle, og vi ikke er negative og sure. Vi skal lige i gang i dagen. Klokken er 5. Vi er ude at gå vores morgentur. Vi er ret langt væk hjemmefra, faktisk. Det er jo nu, min far han plejer at stå op. Han skal endda op på arbejde. Det er ret hyggeligt, man kan høre fuglene begynde at stå op, og det bliver lysere og lysere og tester busker. Ej, den er våd!
Ej, nej, ja. Ej. Jeg tror virkelig, at den her bliver kaldt for en kaotisk vlog med Naja og Silke. Ja. Yeah. Fordi den er meget kaotisk. Der sker virkelig mange ting. Vi har faktisk godt til at sige en god tur. Nej. Og det var også simpelthen fordi, at vi faldt i søvn. Og vi skulle altså have været med toget. Klokken 10. Ja, klokken 9:30. Men nu er vi i hurtig gå mood. På vej hen til banegården, som er virkelig langt væk, og vi er ikke engang halvvejs. Vi er kommet til Kolding. Og nu prøver vi at finde hen til den der nejle ting. Mig og Silke, vi sidder i bussen, og det er virkelig kaotisk. Vi lige kørte forbi banegården, hvor vi skulle af, og vi begge to blinde. Jeg opdagede det lige efter, at vi var kørt forbi banegården. Og nu, altså, nu er vi væk fra banegården. Hallo, hvor stopper du? Vi ved ikke, hvor vi er nu. Vores tog kører om 20 minutter cirka. Ej, Silke. Ej, langt væk. Vi er langt væk. Vi kan ikke nå det. Nå, men vi er cirka 1 km fra banegården, og Silke... Ja, vi er meget tættere. Stop! Selv gik ikke lige ind i en pæl. Fordi jeg var ikke om at finde vejen, fordi nej, jeg ikke kunne lide noget. Vi sidder i toget nu, og vi har været heldige at få en plads den her gang. Den er kommet meget tidligere, end vi troede. Ja, vi skulle først have kørt nu, men den er der på vej. Jeg ved ikke, men vi har ikke taget en forkert. Det troede vi lige før, men den her kører. Ja. Den har lige sagt Lunderskov, og det skal den igennem, før vi kan komme til Vange. Så det er fint. Vi er på Rattery. Så sætter du det mig ikke direkte. Det er den. Ja. Så vi sidder stadig i toget. Vi sagde, vi ville opdatere, når vi kom tilbage, men nej, vi satsede på, at det var det rigtige tog, men det var det ikke. Ikke det rigtige tog. Vi er i Esbjerg og lige stoppet ved vejen, og næste stop, der skal vi skynde os af, fordi så ender vi i Esbjerg. Vi har bare lige gået på det forkerte tog, jeg ved ikke helt. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer hjem fra det stop, vi så stiger af på lige om lidt. Det ved jeg ikke lige. Jeg ved ikke engang, hvor vi stopper henne. Okay, der har været virkelig meget kaos. Vi skulle med tog her fra Bramming af til København Hovedbanegård. Så i det her tog, vi sidder i København Hovedbanegård, der skal vi af i Lunderskov. Og så fra Lunderskov station, der skal vi i et andet tog til Sønderborg. Husk at tage de rigtige tog, fordi det er virkelig indviklet, bare man tager det forkerte tog. Det er virkelig slemt. Virkelig husk at kigge på alle de tog, I tager, fordi det og er virkelig... Og ikke tage det tog, som står på det rigtige spor, men kører for tid. Ja. Okay, nu er vi tilbage på kameraet, og vi er i Vojens. Efter for mange togture egentlig. Ja, og det her det er vores final look with our nails. Jeg har fået babyboom, hun har fået fransk kant. Og nu har vi lavet snacks efter de jobber, vi handlede ind i går. Og så... Chips og vores slik, vi egentlig skulle spise i går aftes, men vi fik ikke spise noget af det. Nej, fordi vi var ikke til sultne. Klokken er 7:12. Ja, nu vil vi egentlig bare sige noget. Nu vil vi egentlig bare sige godnat. Adala. Når jeg by the way, Silke sover her igen. Det var min, hun skulle hjem i dag, men hun sover her lige en ekstra dag, fordi vi bare prøver at sove med neglene sammen med min børn. Sygt random egentlig. Godnat. Ses. Så nu er det altså tirsdag, og Silke hun er taget hjem. Og nu der havde jeg egentlig bare tænkt mig at slappe endnu mere af, fordi at jeg er godt smadret, og jeg skal op til min morfar bedste i morgen sammen med min mor. Så ja, det var egentlig alt for den her vlog, tror jeg. Jeg håber ikke, at det blev alt for indviklet, og ja, den var nok ret kaotisk, fordi at der skete virkelig mange ting, men jeg håber alligevel, at det lige kunne gå. Det var cirka 3 dage med os. Meget kaotiske 3 dage, synes jeg, så den her vlog, den bliver 100% kaldt for kaotisk vlog med mig og Silke. Den var virkelig kaotisk, der skete virkelig mange ting, og vi var virkelig uheldige med mange ting. Men det var altså alt for den her video, så tusind tak fordi I så med, og ses vi bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej!